Den klub der kunne man altså godt hoppe ned i. Nej, du filmer hjem. Skal jeg filme den hele vejen op? Så længe kan jeg ikke sidste. Der bliver op. Så er der nogle mennesker. Ida, klokken den er hvad? Lidt over 9. Ja. Østrigere, de bor i det her sunde. De har bjerge, de skal gå i. Det så kom i gang. Det vil lige så godt gøre fra morgen. Jeg tror også, at smidt de turister, der går her. Du skal ikke vende sig om. Okay. Nå, Hanne. Så skulle man bare lige stille sig og hoppe over en af dem der. Nej. Hvorfor ikke? Fordi... Så det er godt, det er mig, der sidder inderst bare. Det er godt lige, at det er mig, der holder med fødderne i går, og du tog dem med 2. Hvor går det bare langt? Man kan næsten lige ligge sådan noget på bænken. Det kan du godt. Og så gør du det. Husk på, at dit hår ikke går ind i fødderne og river. Den fødder baby. Fedt. Jeg skal lige sidde og finde pusten her. Er det blevet tørt? Ja. Meget tørt. Meget tørt. Jeg skal sidde i kassen. Det er deroppe, vi skal op. Ja. Det ser så kort ud, når man kigger på det herfra. Der. Jeg tror kun, det er den der larmer af dem. Ja, det er kun en af dem, der varmer. Jeg tror, det er den der. Der er en af dem, der varmer. Ja, det er den. Ja. Der er ikke noget galt med den. Så det er det. Jeg lige René, jeg skal se den her video, ikke? Måske skulle vi tage lyd fra. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Vi er der snart, tror jeg. På et eller andet tidspunkt kommer vi jo nok frem. Og der er lagt ned. Altså... Semi. Der kan man godt falde ned. Så lander man helt blødt, når man falder ned heroppe. Ida, du gør det ikke. Så godt, det er mig, der holder foden på, hva'? Kunne jeg ikke lige overtale dig til at løbe foden? Nej. Hvis du hopper ned, så kommer du ikke over på affløjen. Så hvad vil du helst? Hoppe ned eller på affløjen? Den er svær. Der kunne man altså godt være hoppet den. Ja. Nej. Jeg er meget protest. Den der bakke der, prøv lige. Der er ikke engang... Ida, nej. 3 meter. Ja, jeg gider ikke køre på det. Det er da, vi sender bare til, vi sender fjernsyn, ligger, og så går vi helt ned, at de skal se den. Ja. Det synes jeg er en god idé. Og så er det lige, hvis man lige trænger til en lur der. Kan vide, at man egentlig bare sådan, du ved, så kan man bare blive siddende her hele dagen og gå og sove bare. Altså, jeg tror, de vil vække dig. Er det cute? Hvad er der med folk, og ikke vil lade mig sove? Det er... Ida, du skulle kun tidligere, fordi du skulle ud på affløj. Sidste sted, det er jo... Og så skulle vi vandre. Nej, vi skal op og se et eller andet. Kanaler eller noget. Dæmninger. Jeg tror, det kunne være sjovt bare at ligge sådan på tværs af en af dem. Hvor længe kan Rikke få den her til at sige klik? For lige, hvis jeg holder den her. Jeg lover, jeg holder den. Nå. Nej, det gør vores ikke så. Rikke siger, hun kan få den til at sige klik. Det er Rikke, der er ninja. Hun er ninja.
Der er altid nogen der. Hvorfor er der ikke nogen der? Der er altid nogen der. Der er ikke nogen der. Der skal der ikke altid nogen der. Det er ikke okay. Der er ikke nogen, jeg kan råbe til. Nej. Helt er det. Nu har du råbt til de andre 3 gange, vi kører den her, du råbt til folk. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at fortsætte med nogle timer, men det er svært, når der ikke er nogen folk, jeg kan råbe af. Ja. Der er heller ikke engang nogen, der kommer ned. Ja. Jeg fik ikke noget til lyd på det her. Så hørte du ikke det der, René. Luk ørerne. Nej, hvor godt langsomt. Ja. Jeg har bare slet ikke tålmodighed til det her. Prøv at se, der. Det var det. Ida. Nej. Ida, Hvad så med der? Der er en busk. Lige der. Det er sådan 3 meter kun. Højst 4. 4 meter. Du er ikke glad. Der. Du er ikke glad. Du er ikke glad. Jeg vil lige faktisk røre med pinden, altså. Pind, det er stav. Pind. Stav. Stav. Pind, det er sådan nogle, du finder i skoven. Stavene, det er sådan nogle, du køber. Jeg kalder det en pind. Men det er stav. Pind. Stav. Pind. Okay, det kommer til at være sådan en åndsfed samtale, når de hører det her. Der er lidt træ, det er ved at dø. Er det 3? I den er ikke rimelig mange, der er ved at dø. Jamen prøv at se den der, den er blevet sådan helt... Nå, så må du over hele den i det, men det er superkræfter. Det er der en der, Ida. Ida, du kan hele den der. Det kan jeg ikke nå. Kan du nå den? Hvorfor er det, de har lavet, som ikke kan nå nogen af Ida, sæt dig nu ordentligt. Hvorfor? Sæt dig nu ordentligt. Det gider jeg ikke. Jeg kan ikke se de andre. Jeg tror, det er sjovt, hvis man hopper ned her, så ruller jeg ned ad bakken. Nej. Ui, nu stopper vi den.